Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der sidder jeg og venter på to af mine venner, fordi vi skal i Malmparken og Skattepark. Jeg sidder egentlig bare her på fortovet Smuksø. Jeg sidder bare og venter på, om de skulle komme herover. De skulle komme hernede fra på den her bakke, som jeg sidder på. Der skulle de komme, og jeg sidder bare og venter og sidder lidt på min telefon, men jeg ved ikke rigtigt. Men jeg tænkte, jeg lige kunne lave en video, hvor jeg fortæller lidt om mit løbehjul. Det er rigtig slidt lige nu. Jeg får måske snart et nyt. Snart til min fødselsdag. Jeg har blitzbar, så har jeg nogle håndtag, der følger med, så det også blitz. Så har jeg lige et klistermærke. Så har jeg 3 armbånd. 4 armbånd, jeg købte. Det er dog ikke en blitzklan, det er en... Jeg er ikke sikker. Så har jeg nogle blitzhjul. Det meste af mit løbehjul blitz. Og så mit dæk, det er ikke blitz, det er... For helvede, jeg kan ikke huske noget lige nu. Nå ja, mit dæk, det er, hvad hedder det, Wheaty 2.0, tror jeg det var. Wheaty 2.0, det er højst sandsynligt. Det var faktisk ikke gennemtænkt, at lave den her. Jeg tror faktisk lige, jeg har set dem op på den der bakke. De burde snart komme. Jeg kan se, at de kører dernede. Så jeg filmer lige, når de kommer. Så lad os lige tage hjelmen på. Jeg tænker lidt, vi lige kører dem i møde. Bare, ja. Jeg kan se, at de kommer nu. Hvad så, drenge? Hvad? Nej, men jeg spurgte, hvornår I var her. Jeg filmer lige en vlog til YouTube, hvis den bliver god spil til YouTube. Really? Ja, altså jeg ved ikke, hvad jeg skulle lave, det var, hvis den bliver god. Nå, vi opdager lige, når vi kommer ud et eller andet sted. Lige nu, der går vi ind i Grænsehandelscenteret. Altså status er lige på vej hjem til mig. Det er mit ting, vi skal se, hvor jeg bor. Og så kører vi ned til Skatteparken. Så ja. Okay, så lige nu der sidder vi faktisk bare på vej. Og Dines, vi kører sådan set bare på løbehjul, så er vi der om 5-10-15 minutter cirka. Jeg ved ikke rigtigt, men ja, vi ses i hvert fald derovre. Jeg tror ikke rigtigt, jeg filmer mere på turen, fordi så går det lidt langsommere. Nå, vi ses derovre. Nice. Ja, så lige nu der er vi har næsten det lige herovre bag det her. Dernede. Man kunne se sindssygt meget. #not. Men jeg tænker lige, at vi finder en god vinkel, og så filmer vi lidt kørsel. Hvis man kan sige det sådan. Kan man godt kalde det for kørsel egentlig. Luksus. Men I kan se, det er rigtig gode der dernede, så det bliver akavet at filme. Men jeg filmer lige om lidt. Okay, så status er, at vi står, jeg står på ramperne lige nu. Det er akavet at filme her, så jeg filmer lidt timelapse og lidt hygge, så se. Matteo, så whip.
igen. Bro. Det var fedt at være med, bro. Ja, det var mega fedt. Skal vi tage en lille? Skal vi vente? Nej, vi venter, tror jeg. Fint nok. Vi finder ud af noget, og så laver vi noget, og så kører vi lidt. Jeg ved ikke, er det kedeligt med så mange timelapse? Skriv det ned i kommentarfeltet. Ja, skriv i kommentarfeltet, hvis vi skal tage en anden med. Eller bare Matteo igen, hvis vi skal tage i vandpakken igen. Og Dinos. Okay, så status har vi lige været i Lidl og købe noget cola. Woo! Noget billig cola, fordi vi havde ikke flere penge. Vi havde 9 kroner. Vi havde 9 kroner i alle liv til 2 sodavand. Så vi har levet Aldi, og nu tænker vi skal skale lidt mere, så vi opdater, når der sker. Men det var i hvert fald for den her vlog, hvor vi tog i skatepark. Hvis I kunne lide den, så subscribe til min kanal, og tryk på klokken, så får I notifikationer. Ellers må I bare have en skidegod dag. Jeg får et like. Ses!